lille video. I dag, så skal jeg vise jer noget, jeg har bygget. Jeg har nemlig bygget mig sådan en mine her. Så hvis vi går ned til bunden, og sådan der. Sådan der. Så, nu skal I se, der er forskellige afdelinger, jeg har opdelt i. Så vi har noget strip mining med nogle swombier herinde. Jamen, så swombier, hvor er du grim. Fy for helvede. Nej, så har vi noget stripmineri hernede. Nede underlig. Nå, strip mining. Going on, you know. Og over here, der skal være en, der skal rydde en masse sten, og grave en masse stort rum ud. Så det må jeg lige skrive, hvis jeg skal gøre, mens jeg filmer, eller om jeg skal gøre det off camera. Indtil videre så ikke tænker mig lige om mine, fordi jeg synes, det er sådan lidt kedeligt. Det var en miner. Så nu skal vi sådan set op af den her. Så den der video, jeg lavede ud forleden dag, med den der, hvordan man opfører sådan noget i kommentaren, det synes jeg bare, tusind tak til alle dem, der har skrevet noget seriøst og noget ordentligt på. Ikke også det? Tak. Tusind tak til Paul Shoot Gameplay. Jeg ved sgu ikke, hvordan man siger det navn. Et eller andet i det her stil. Paul Shoot Gameplay. Det synes jeg bare, de har bare svaret meget seriøst på det. Det synes jeg, det er bare tusind tak. Og så Funny Gamer Channel også meget seriøst på det, så tusind tak. Og Mr. Luby har svaret på det. Lige sådan. Det er bare sådan nederen, det han skriver. Men, jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal lave her. Altså, tusind tak for, eller nu håber jeg, at der er mange, der ser, at jeg har uploadet sindssygt mange videoer i dag. Hvilket er ret nice. skal se, så tror jeg bare, at det var. Jeg ved ikke, om jeg skal fælde nogle træer, eller hvad jeg skal. Det kunne godt være, fordi jeg har ikke så meget at lave. Jeg synes også, det med, at jeg kælder det sådan lidt. Jeg tror, jeg vil gemme det til lidt tid. Men mens jeg sidder mine, så har jeg fundet en masse jern. Og 3 diamanter. Ved de er rimelig nice. Nej, ikke lige nu. Og jeg blev lige forstyrret her. Men sådan der. Så mig og Tobias, vi er i gang med et survival games map, som I jo nok har set. Det bliver så episk, når vi får, når det bliver udkommet, når jeg udkommer, som jeg altid kan spille på. Det glæder mig helt meget til. Også nu, hvor, nu det her spil er ved at blive et seriøst spil. Nu er virkelig værd at spille. Fordi nu man kan jo alle de her ting, der altså lige siden der kom chest, så synes jeg bare sådan, så synes jeg ikke, der er lige så meget, altså venter man sgu ikke lige så meget på, hvad hedder det, opdateringerne. Men hvis nu I vil have mig til at skulle bygge, hvis nu der var allerede, I vil have mig til at bygge, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Nu ved jeg næsten, hvad jeg skal bygge. Jeg skal bygge noget springvand og sådan noget. Bygge en park. Der er jo et bjerg, og det. Jeg kunne bygge en park. Så jeg tænker mig, at det hele det skal være sådan en stor slags by. Eller sådan. I ved, hvad jeg mener med sådan små bygninger. En village-agtig. Det er meget stor med sådan en luksuriøs bygning. Masser af bygninger. Så for her var der oplagt. Der kunne man sagtens have en park. Så jeg skal nok til at bygge en par hus en gang. Jeg ved ikke, om jeg kan bygge på nu. Det kan jeg jo egentlig godt. Men nu skal jeg gerne lige finde ud af med det her hus. Og jeg har 6 guld. Så jeg har 28, så kan vi tage til Netherland. If you know what I mean. Og der er mit jern lige cooked. Jeg kan sgu huske, om jeg lagde det her. Jeg skal lige have det. Det er heller ikke min. Jeg skal med 3 herinde. Jeg skal også lave et test room. Jeg skal have noget med kælder.
Indtil jeg bare lige putte mine værdier herind. Og hvor mine diamanter og de der. Sådan der. Det kan også være, at jeg bare skal vinde lidt. Det er nok bare en god idé. Nu har jeg allerede været sådan rimelig indom i et par sekunder. Og jeg så kigger lidt på de der optagelsesindstillinger, jeg har. Og der ved jeg ikke, om der er noget, der skal gøres om. Fordi jeg hører, at der er bedre indstillinger, man kan. En, så har jeg min framerate på max. Og så, har jeg log framerate til. Og det ved jeg ikke, om det er særlig smart. Nå, men meningen med det her, det er, at der faktisk ikke skulle være... Okay, skal jeg lige gå smadre den her. Sådan der. Sådan meningen, at så skal jeg bare... skal jeg have min skål, skal min hakke, skal have nogle fakler. Det er sådan, at jeg ikke kan organisere sit inventory mere. Det bliver sgu noget lort, når det bare kører rundt i sådan en cyklus. Det synes jeg bare sådan lidt irriterende nogle gange. Men også meget praktisk. Men fordi så bliver alle ens ting skubbet til siden, når man skal have nogle flere. Og der er noget dejligt jern. Altså et sølofli. Sådan det. Ja, it's gonna be so amazing. No, it's gonna be so amazing. Så bliver 8 grader. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Masser jern. Det er lovely. Lovely jern. Lovely, lovely jern. Sådan der. Så. Så tænker jeg, at skal bare grave sådan ud. Det skal også være en lidt elegant mine. Det skal bare være sådan en stor. En mine, det er jo bare et hul i jorden, men jeg vil godt lave sådan lidt. Der er diamant, altså. Jeg fandt også bare den perfekte level. Ikke? Også sådan, hvis du graver ned til bedrock. Og du så ved, at i iPad, der er 5 lag af bedrock. Og så til op, så du når i lag 14. Det der, hvor der er flest diamanter. 14, 15, 16. Ligesom på computer. Eller 4 diamanter. Jeg må lige grave rundt og se, om det kunne være. Det er altså en god idé sådan at grave rundt om, fordi det kan godt være, der er flere. Det har jeg oplevet mange gange, det oplevede. For eksempel så sent som i dag, der sad minet off camera. Ej, det er ret nyttigt. En gang imellem. Så. Sådan der. En meget spidsvis, det er sådan, vi har brug for noget hjælp. Det er sådan, vi ved ikke, hvordan man skifter sit YouTube-navn. Og hvis der er nogen, der ved det, og kan hjælpe os med det, så vil vi rigtig, rigtig gerne vide. Og det skal være sådan, uden at skulle skifte kanal. Det kunne godt være, det vil vi måske blive nødt til, men... Det ville bare helst se, om vi kunne undgå. Fordi jeg synes heller ikke, det virker særlig sejt, når folk skifter kanal. Fordi vi vil gerne hedde noget andet. Men det vil jeg ikke sige, hvad jeg er. Så, ja. Nu skal jeg grave, måske, jeg tror, jeg graver... Hvad skal jeg grave noget? Jeg tror sgu, jeg graver sådan... 4, 5, 3, 4 ud. 1, 2, 3, 4. Det tror jeg er fint nok. Du vil lige have en fangel der. Så vil jeg ikke det dirt. Så den dejlige gravel ikke falder. Ja, jeg kan bare lære det. Kan blive der, okay. Det kan jeg. Det kan jeg sgu. Jeg kan bare lære, hvordan det er. Hvordan det er at leve i et uudviklet spil. Som faktisk er ret udviklet, men er stadigvæk. Sådan der. Der skal det blive gødt. Sådan der. Okay, og der. Sådan der. Jeg tror endda, at vi skal kalde det her en episode, så I må have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej.